Hejsa, det her er en guide til, hvordan du sætter Complete Grid op på din Shopify-side. Hvis du selvfølgelig ikke bruger vores integrerede Shopify-app. Så lad os sige, at du har inde i Complete Grid, så ser du den her embed-kode, så skal du egentlig bare trykke på embed her, så kopierer den selv koden, og så ligesom den siger her, så skal du egentlig bare sætte den i headeren. Det ser lidt anderledes ud i forhold til WordPress til Shopify, men når du går ind i Shopify, så her over venstre side, så skal du egentlig bare finde din store. Så trykker du på themes herover. Så når du kommer til den her side med alle dine temaer, så trykker du på de her 3 knapper herover, og så trykker du egentlig bare på edit code. Når du trykker her, så kommer du videre herover på den her side, hvor der er en masse kode. Så kan du egentlig skrive theme liquid herop, hvis du ikke kan finde den herovre i venstre side. Men hvis du trykker på den her, så viser den dig theme liquid koden, og så skal du egentlig bare finde der, hvor der står hit. Så trykker du enter her, og så trykker du Ctrl V, og så er koden faktisk sat ind. Og det er faktisk det, så skal du trykke save. I nogle tilfælde, så er vores server, så kompresser vores server lidt for meget selve video. Det er fordi, når du smider din video ind, så har vi version 1 af din video, den originale, og så har vi vores compressed version. Vores compressed version, det er, hvor vi presser videoen ned og gør den så hurtigt som muligt, så den ikke fylder så meget, så den loader hurtigere. Det er en af vores hastighedsoptimeringstiltag. Det andet vi gør, det er, at vi loader selve scriptet async. Det betyder, at det loader som noget af det sidste på din hjemmeside. Så hvis den video, du får op, er i dårlig kvalitet, så kan du altid vælge din originale video. Så går du herover og skriver i stedet for false, herover hvor der står data prioritize original, så står der false normalt. Her skal du bare skrive true, T-R-U-E, og så skal du trykke save selvfølgelig. Så vælger vi din originale video frem for vores compressed version. Det var faktisk det. Sig endelig til, hvis du har spørgsmål. Send mig en e-mail, så svarer jeg meget hurtigt.